Vi er i dag besøg af Søren fra Tobis, som vil vise en kollektion, vi har købt her. Og det er jo så den tredje kollektion i år, så det vil sige, at det er deres højsommerkollektion. Og farverne er lige så flotte og fantastiske som de to foregående kollektioner. Men det vil han vise jer nu. Værsgo, Søren. Tak skal du have. Fremragende farver. Den nye farve, vi har kørt grøn, vi har kørt pink. Nu kommer vi med den mandarinfarvede. Og jeg vil sige, super flot blæser. Den kan vaskes i maskinen med 30 grader faktisk. Der er en t-shirt i bomuld med lidt mønster på, eller ikke mønster, med lidt præg på. Vi sætter vores titbuks ind sammen med og kan lave et sæt på den måde her. Igen snakker vi vores silkekvalitet i en ny model, en slum skjorte. Vi har nederdelen. Man kan sætte den sammen og bruge den som en kjolesæt, hvis man ønsker det. Det er vores silkekvalitet, 30 silke og 70 viskose. Jeg skal lige sige, at der kommer for i nederdelen, hvis der er nogen, der undrer sig. Men det gør der. Vi tager nederdelen, sætter vores hørbluse ind sammen med og kan lave det på den måde. Hvis så frem i fald, at man kigger godt efter i printet, der er alt, hvad hjertet begærer her. Der er også pink. Så det, vi gør, vi tager den lille hørbluse og sætter pink til. Så har vi et andet look. Hvis man ikke kan lige høre, så har vi en t-shirt til 3,49. Den kommer i pink. Den kommer i den mandarinfarvede, som man også kan sætte ind til nederdelen. Og til 3,49. En af vores velkendte kjoler, sommerkjoler med det lille vingeærme til 6,99, 30 silke og 70 viskose. Modellen som vist, men kommer i to andre print. Og det vil sige, det er i de to print her, kjolen kommer i. Er det sol og sommer, så er det hos KIT, kunderne kommer. Der kommer en fantastisk sommerkjole. Der kommer justerbare stropper. Den kan sælges til 4,99. Og så kan man overveje, om man skulle have den i grøn også. Og det har vi valgt. Og den kommer lige nok det her. Men 4,99. Vi går videre. Stribebukser ligger meget ind i tiden. I vores silkekvalitet. Man kan vælge at sætte t-shirten, som I så med orange. Her kommer den med de grønlige farver på printet. Ikke printet, men trykket. Ellers har vi blusen 4,99, også i silke, hvor vi kan sætte sådan her. Og der er faktisk en lille strib om i nakkespejlet på den. Således. Man kan faktisk egentlig også gå ind og tage den pink kør og gå ind, så får vi et helt andet look. Sidst, men ikke mindst, denne lille sag her til den nette pris er 2,99, og det er viskose. Og vi har som altid vores kapperbukser i denim, hvid, kaki, der er alle farver. Det var vores højsommer fra Tubis. God sommer. Vi siger tak til Søren, og jeg håber, I er lige så inspireret, som vi er. Vi synes i hvert fald, at det er fantastisk, og der er altid smæk på farverne. Så kig forbi, så skal vi også finde et sæt til dig. Hej hej. Tak.